Det synes jeg har været meget positivt, fordi at vi fik nogle nye øjne på vores hverdag, og fordi vi godt kan få nogle blinde vinkler, når vi går i den daglige tomrum. Og der var det utrolig morsomt og inspirerende at få nogle andre øjne på. Det har været at for det første at have det private firma i ryggen, men også have ICBH, som kunne hjælpe os med at lave forskellige praktiske ting og undersøgelser. Og det har jo også understøttet min ledelse, at jeg havde dem med mig og gjort projektet mere seriøst. Ja. Okay. I forhold til mine medarbejdere, når jeg skulle implementere tingene der. Jeg ikke havde forestillet mig, hvor positivt det kunne være. For jeg kendte slet ikke til alt det, man kunne, da vi startede. Altså, min fantasi rakte, og min viden rakte slet ikke så langt, at man kunne så mange ting med IT. Hvad var det så alligevel, der gjorde, at du sagde ja til at deltage? Fordi jeg synes, det var spændende at være med i processen. Okay. Og lære processen. Ja. Så kunne du anbefale andre kommunale ledere at sige ja til det? Ja. Ja, det kan jeg i hvert fald. Det har været meget, meget interessant. Okay. Også i forhold til det personalemæssige, at se, hvad det var for nogle ting, der skete der. Fordi vi fik jo vendt lidt op på vores roller. Ja. Det var jo lige pludselig unge, og mange gange de uddannede personaler, som havde den største viden her.